Endnu en del af Life is Hard her. Den fandt vi lige på. I må undskylde min mic, og fordi at jeg er hjemme hos Axel, og jeg har det desværre at komme til at glemme mine headphones, så jeg har ikke nogen mic. Men ellers så... skal jeg lige tage det. Ellers så tak fordi I ser med, og jeg håber ikke. Axel er her også. Hvad? Ja. Og vi har lavet meget videre på huset. Vi har lavet sådan en lille farm. Vi fandt en village. Og der er en mine der, men... Jeg kan lige se det. Og det er ikke helt så elendigt, som vi var før. Nej. Det ser sådan lidt bedre ud. Det er det vores svampefarm, og lidt mere der. Og det ved jeg ikke, hvorfor er der. Det vil nok bare... Altså. Nej. Og så er det vores mine. Og vi har fået meget mere mad, fordi vi hijackede en village. Og vi er lige ved at kunne have lavet 2 senge, så vi ikke behøves at have... Vi skal snakke lidt højere. Ikke behøves at have en nat mere. Ja. Yeah! Og altså jeg ved godt, det lyder om lidt lang tid, men altså jeg overvejer at købe en mic, og det gør så godt. Ja. Og jeg køber faktisk en mic. Jeg er ikke helt sikker på, at jeg køber en, men jeg overvejer det stærkt. Ja. Det giver mening. Og hvis jeg gør det, så kommer det nok til først 4 måneder. Men det bliver en mic i hvert fald. Det skal vi have. Og så er den god. God. Og farmskab. Nemlig. Jeg tror, vi skal til at lave en farm. Jeg skal lige vente væk. Altså en stor farm. Ja, Okay, det blev bare kikset. Whoopie. Hvor tog du lige mine levels? Jeg tror, den... der er en lille farm. Teammates. Okay, nu skal jeg vise, at jeg faktisk godt kan dræbe sådan en her. Boom, boom. Double hit. Boom, boom. Og lige en ting. Noget, som vi frygter rigtig meget, det Endermans, på at de kan nærmest one-hit os. Altså, jeg var lige ved at blive, eller jeg døde faktisk et par gange. Og Silas, vi skulle forresten ud og hente det der kød. Nå ja, så okay, er det den der Saimine? Ja. Okay, så kommer jeg. Jeg skal lige... Det er bare noget af Rosevejen. Okay. Altså husk at træne ned i en mine. Det er grusomt galt, hvis ikke du tager med. Jeg tager det med. Jo, har det ikke hørt? Jeg kan ikke på, hvor det var. For helvede. Var det Rosevejen? Men det troede jeg lige, det var. Måske er det den her vej. Jeg tror, jeg har fundet den. Ja, det er. Jo, det her. Hvorfor er det lyst for mig? Så lyst for mig. Jeg er bare skuffet. Her var der noget kul, men er det sådan en rund ravine eller sådan noget? Har du gået venstre om? Jeg har ikke gået nogen af vejene, jeg stoppede, og så gik jeg tilbage på, når jeg bare... Okay, jeg har i hvert fald fundet noget kul. Vi må ikke lade noget kul lige tilbage. Jeg tror, det er en eller 2 raviner. Og så 2 caves er der i hvert fald også. Det er sygt. Vi skal bare udhule den her totalt. Vi kan lave en base. Ja. Wow, prøv lige at se, hvor lyst det er for mig. Wow. Jeg vil lige tjekke på færdig. Det er video settings. For helvede. Lige der. For helvede. Det var for mig. Ja, det er faktisk. Hvad fuck er det så galt? Har du...
Hey. Hey. Der er kun det oppe. Mm. Ja. Mina noget kul, mina noget kul, ja. Mina. Yeah. Det er sikkert pænt Stine. Det er sikkert pænt Stine at bare sidde og kigge på mig min kul. Ja. Ja. Vi har brug for det. Ja. Ellers dør den. Der er meget kul. Det kunne også være dejligt med noget jern. Det bruger vi skal have det er sult, og heller ikke er tørt. Ja. Man kan faktisk godt dø af sult, når man spiller på hard. Kan man? Ja, og dø af poison. Nej, ikke af poison, det kan man ikke dø. Holy shit, jeg har lige fundet sejt noget. Der er bare jern over det hele. Og guld. Guld. Ikke guld, men guld. Jeg kommer lige noget til dig, fordi jeg skal også have det. Never gonna find me. Ja, jeg tror det. Måske har du ret. Nej. Og i den her vej. Det ved man aldrig. Ikke. Jeg ved faktisk ikke, hvor jeg løber hen. Of course. Of course. Freaking course. Også. Nemlig. Er det den her vej? Uah. Uah. Jeg kommer altså. Ja. Jeg tror, den næste, jeg vil lave ud af jern, det tror jeg bliver en spand. Bucky. Oh shit, man. Tak, økse. Jeg tror, jeg laver en spand, og så laver jeg noget rustning. Jeg kunne tænke mig snart få noget rustning. Ja, det vil være en god idé. Vi skal have alt jernet og alt kullet. Det var sådan noget på vej med, at rustning, undskyld, at der ikke sådan særligt. Ja. Det er irriterende, men vi er blevet griffet. Ja. Altså, det er ikke så meget derfor, vi stoppede det, egentlig bare på grund af, at nogle gange så man lige for resten til den, og så glemmer man bare det. Mm. Jeg får nogle læk. Det er sjovt, Amelie. Det er sjovt. Det er også bare sjovt. Nemlig. Ja. I roen. Lige i roen. Secret. Den hyper, den der endermand. Hyper. Jeg får en hyper. Jeg kan ikke danske mig. Hvorfor er det så lyst her? Jeg tror ikke, jeg skal tilbage igen. Døde du? Nej, jeg skal bare ikke tilbage. Jeg har en tilbage. Jeg er ikke vildt forkert i det. Ja, der står den så husk. Ja. Der er en god serie. Jeg tror, jeg laver lige sådan en lille mini-base her. Mini-base. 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 Minibase. Mini-base. Mini-base. Vase. Ja. Mini-vase. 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 Det er forresten, hvis I gerne vil høre noget rigtig musik. Det er bare lille.
Snak højere, Axel. De kan ikke høre dig. Det ristede brød laver altid god musik. Ristet brød. The way to go. Fuck. Okay, sådan der. Jeg har lige fået en pickaxe. Jeg har en indre. En enderpearl. Han har en enderpearl. Nu har jeg guld. Jeg skulle lave gabbels. Fordi jeg har også nogle Don't guld, know. men jeg er ikke nogen jernting. Hvad har du? Det bliver noget. Det er der sådan. Mm. Minivæse, minivæse. Minivæse, minivæse. Minivæse, minivæse. Minivæse, minivæse. Minivæse, minivæse. Minivæse, minivæse. Ja, tak fordi I gad så med. Det her, det var Sad Dreng, som snakker ind til en computer. Vi ses.